Mand, kvinde. Så tager jeg David, altså, og Lars. Yep. Og dem, der ellers sætter sig. Du går her. Det skal du bare. Jeg er også lidt usikker omkring det. Nej, du kan komme herover, Thor. Jeg mangler en gas. Gør du? Så bare tage Morten. Eller tag dem, de... Hvor skal Morten sidde? Må vi bede Morten til at sidde her? Det er kedeligt, du sidder. Nej, Morten kommer. Skal Morten sidde her? Okay. Nej, så rykker du, fordi vi skal ikke have søster. Hvem er egentlig ikke kommet? Jesper og Mette, Mortens ven Jesper, men de skulle vente på deres barn vågnede, og de har børn med, og det må de må vi. Så de kommer bare? De kommer bare. Okay. Jamen, de kommer, men vi ved ikke. Hvad skal vi have? Vi skal have en... Vi skal have sildebørge. Og en honningsyp. Vi skal have en honningsyp. Lars, hvis du... Det er faktisk det eneste snaps, jeg godt kan tåle. Du kan ikke tåle en skid af det, mand. Jo, altså, hun er så tæt på hjem. Det er hjem. en gammel pækum, så der er for tistet. Det er skide godt. Hvad for noget? Pækum? Den skal bare rystes. Det er honning og snaps. Ren honning og snaps. Gabi, det er så lækkert. Et aphrodisiac, som man kalder det. Og du er helt ved siden af allerede. Hvorfor lugter det? Det lugter ikke. Er det pækum? Kender du det, eller? Ja. Vi skal også prøve det her sjove, ikke? Prøv at den er rigtig sund. Den har helsende egenskaber. Skal du have noget? Ja, jeg vil gerne have min honning. Så må Morten må hellere få den. Du skal... Nej, jeg vil have Den er helbredende. Jamen, det er den jo. Så kan vi jo skænke videre. Jeg tror, jeg skal have. Ej, ja, det er ikke, fordi jeg ikke vil have Du er bare lidt forsigtig med. Der er ikke nogen, der vil starte. Valmø. Tush. Lars. Vi har noget. Det skal vi, eller hvad, det der? Ja. Det har du ikke noget... Nej, der gik det på en hånd. Lars skænker lige til Anna, og så sender den... Hvad for en skal det? Anna, hvad for en skal det i? Ja. Bare tag den lige lidt af. Bare i det. Nå, men det er lidt det der med, når man tager den. Du har fået så mange, vi har ved af. Honningsyp. Og det gør min børn. Jespers honningsyp. Lars. Nogle her, der Jeg har øl, tak. Du har Morten, Lars. Prøv den her. Ja. Tak. Hvad du har? sender vi videre. Det var dejligt. Og læg mærke til, at det er meget fint skåret brød. Ja. Og så vil Er der nogen, der vil have sådan lidt mørk øl nede hos jer? løgne på silden, hvor Pelsborg de er. Ja, det skal det være. Meget umiddeligt Lars og Lars. Ellers så bare send det heroppe igen. Så jeg håber løgne er tilbage med. Må man ikke tage bilen i? Jo, det må man. Jo. Gabi? Må man ikke? Er det bobler? Der er ikke nogen regler. Der er ingen regler her. Der er plads til os alle. Må jeg gerne få en tår til vand? Nej. Vil du prøve sådan en? Du må bare drikke noget øl. Hvad siger den her? Nej, Men den er sød. Bare ret smadret. Du skal prøve den. Hvad for en skal jeg? Du skal prøve den. Hvor bor I nu? Hvis du ikke prøver, du aldrig Altså hos... Det er jo... Hos en hvem? fejl. Jamen, når I selv laver eller køber? Nå, I ikke flytter endnu? Det er en færdig. Nå, det er 1. februar. En til en. Du sagde, I var mellem hjem Så nu. en dåse honning og en glas snaps. Og så pisker du. Du gjorde historien lidt mere... Du skal have min. Det er ikke dødelig stress. Jeg håber, det er 1. februar. Jeg ved ikke, hvornår den tradition kommer ind i det. Nå, fedt nok. Måske nej. Jeg finder. Han har en meget tung øl. Den er meget tung. Skiller den på maskinen? Eller? Jamen, det er fordi, du skal lave den om fra dagligstue til listfod. Vi har en lejlighed, som bliver i vores ejendom, som bliver tom. Det er telefonen, ikke? Det er ikke højtaler. I januar. Tryk på play, Anna. Altså, jeg ved ikke, om vi går ind og renoverer den lige med det samme. Så hvis det nu er, at vi venter med det til forår, så kan vi måske godt låne dig i lejen i 3 måneder eller et eller andet, hvis det er. Vi skal Koge sikkert lidt mere. Jeg ved ikke. Har du ikke taget tid? Nej. Det er kun telefonen. Har det der. Ja. Firmaets lejlighed. Jeg vil også Lige nu er det til lejeudtjek kom til at stå uden af... Kan vi almindeligt sige? Det er til 1. januar.
sådan noget Så er det egentlig meningen, at vi skal længere renovere den. Den er pænt, den er rigtig pænt. Sætter i laks Det er sådan en læger, der er god i den. Men så mener jeg, at vi går hen og putter et nyt køkken i, og bla bla bla, for at få huset til at Skal man løbe sådan en men det ved jeg ikke, om vi er klar til lige der, så det kunne godt være, at I kunne lege den i 3 måneder eller et eller andet. Det kunne da godt være. Altså, det er Davids. Det lukkede bare. Det der musik. Det er fordi, der ikke er nogen... Den spiller kun på telefonen nu, den spiller ikke i højtalerne, det er derfor. My mom came actually. Er det ikke lige lidt vild musik? Jo, det er... Vi skal høre julesang, er det ikke? Jeg sætter julesang. Ja, lad os få det på, morgen. Jeg har et ret godt julemix ellers. Er nogen, der skal smage den der? Ja, tak. Thor, du skal have en laks, skal jeg se. Ja, tak. Lars, skal der æg på det her? Eller løg på det her? Jo, måske en lille Skal der på et stik, på et stik. Jeg beder med den der, hvis du er færdig med den. Nå, Værsgo. Det er salgstegt sild, ikke? Jeg ved ikke, hvordan det er skilt. Hvad er det ikke, I have a friend there. Det er altså Hvis det nu er, at du står der og siger fuck, ikke? Så giv mig lige en. Jamen, jeg gør jo ikke noget, uden at du selv lige melder tilbage. Men du har sat os selv til... Jeg tror, vi siger... Må endelig skal. Medio december, altså en gang i næste uge igen. Ja. Så vurderer vi, om hvad er det, om vi hopper ud i nogen. Ja. Men hvis det nu er, at I siger, at det gør vi ikke før bla bla bla, så giv mig en melding. Det kan være, at vi simpelthen har en lejlighed, som vi kunne... Er det også kajsi? Er det kajsi? Det ligner kajsi. Eller også en kyldetalent. Kan jeg finde... Det er kajsi. Det er jo derovre. Det er faktisk sildene Kender I nogen, der hedder Line og Ro? fra Bo og Lola. Kan du huske, Jo, Lola har jo... Ja, meget sygt. Lola har jo den gamle sild. Så arbejder du også sammen med Christian. Så det er faktisk Lolas Så arbejder du sammen med firmaet? sild. Lola fra den gamle Christian Før opskrift. Arne og Carla. Så kan vi sammenligne Ja, men der er en anden, jeg kender sig meget der. Ja, det skal vi da smage. Line er jo også en sød hende Lola. Jeg kender hende ikke, men jeg synes bare, hun virker så sød, når man Line Bo holder det. det er sådan en rigtig dejlig dame. Han er meget syg. Multitasking. Sådan en rigtig dejlig jyde. Altså, han går ikke så godt med behandling. Vi har jo sådan noget hver andet år, så mødes vi på fætter kusine weekend. Han er jo... Og så er vi sammen til noget 50 mennesker i 2 dage. Ikke? Så han kan ikke have helbredelse, men han kan... Hvis han er heldig, kan det holde sted med kilo, ikke? Der er ikke noget med... Må vi bede om det? Det er desværre en Hvad musik har I så følgeting. Nej, Anna må ikke bede om dem der. Han tager ikke særlig godt imod det. Så det er rigtig meget. Må ikke det sand? Der er sat lige her, Lars. Så er der jul, Lars. Så er der jul, ja. Der står en der. Ja, simpelthen, det er fordi mig og Morten, vi har at hver vores mormøder arvet saltkar. Så vi har mange. Jeg er hele vejen ned. Må vi bede om æggen? Nu skal vi skåle. Ja, vi skal. Ja, vi skal. Jeg laver lige en mad. Ej, hvor ser det god ud, det her. Er det din, John? Glædelig jul. Ja, glædelig jul og skål. Ja, ej, glædelig jul. Glædelig jul. Og fedt. Ja. Godt. Par til æberne. Skål, Fejn og Morten. Godt at se jer alle sammen. Dejligt, I kunne komme. Det Det ser var... godt ud alle sammen. Ej, det gør du også, David. Hvem har lavet honningsip? Jesper Kok Andersen. Ja. Take one more. Yes. That's a thing I want more. Det er Bornholmske snaps. What they say is that because of the high sugar levels, right? Rigtigt, han Just, siger... you know, Nå, jeg lige har it's snakket med like it could be brilliant. Han siger, at I linjer think, selvfølgelig er rigtig right? hårdt. Because Det the alcohol and the sugar just Det er sgu ikke fedt. Men compete each other or whatever. So in a sense, You eliminate the alcohol with the sugar. so you don't get none. That's a lot. That's the saying. Not to the first weight was chart. Yeah. Not to the first chart. But that's Maybe second, third, fourth. yeah. Det er bare nogen, som fylder lidt mere. We want to believe it. Ja.